Hej! Velkommen til den her video, hvor jeg vil fortælle lidt om, hvordan jeg undgår smerter i mine fødder, når jeg vandrer. Primært hvordan jeg træner mine fødder, hvordan jeg masserer dem på ture. Og så lider jeg også af nedsunken fodrusknogl, som jeg vil komme lidt ind på, hvordan jeg også træner. Hele den her video, den snakker om træning, men den er understøttet af et stort blogindlæg, hvordan jeg også kommer ind på valg af fodtøj, sokker, indlægssåler, forebyggelse af vabler. Så det skal du tage der. Her vil jeg fortælle lidt om min træning. Når jeg er hjemme, så laver jeg meget udstrækning på den her måde. Jeg sidder, når jeg sidder og ser fjernsyn, så kan jeg jo sidde og strække ud. Jeg kan sidde og lave nogle af dem her, og jeg kan sidde og strække ud den ene og den anden vej. Men det, jeg masserer også mine fødder, og det gør jeg også, når jeg er på tur. Så noget af det, som jeg gør, det er, at når jeg sidder og strækker ud, nu kan jeg sidde for eksempel og strække ud i en liserne, så når jeg er færdig med det, så tager jeg mine fødder op, og så lægger jeg dem ofte hen over anklen. Nu gør jeg det sådan lidt mere synligt. Det jeg ofte gør, det er, at jeg tager på lille side og store side. Og så laver jeg ligesom sådan en bølge. Så jeg ligesom bølger den igennem og tager vi lidt længere ind og bølger igennem, sådan at, at min fodåsknogler ligesom får sådan, øh, man, man står her med og ligesom spiller med fingrene, Jamen, så spiller jeg med dem her herinde Så gør jeg også det at tage fat i den enkelte tog. Så jeg tager fat i lille og ligesom trækker den ud, trækker den anden ud og, og ryster dem, fordi mine tæer, de er rigtig begrænset af, at jeg har gået rigtig meget i træsko som lille. Og så ja, har jeg jo vandret rigtig meget. Så øver jeg bevægelighed, hvor jeg ligesom tager fat om tæerne, trækker dem tilbage. Og så nogle gange så skubber jeg lidt herinde midt på forrådsknoglen også, så jeg ligesom får det. Og så, så øver jeg det her træk, altså hele buen i foden. Så tager jeg også den anden vej og strækker ud, samtidig med, at jeg prøver at sprede tæerne. Så tager jeg ved, og så kan jeg bare sidde og trække. Og øh, den her den går også lidt i skulderen samtidig, så det er jo også en fin måde. Og så sidder jeg der og trækker lidt. Jeg kan også lave det, der hedder karkloden, hvor jeg ligesom tager ved og runder den ene tå den anden, og folder den ind mod midten af foden, altså helt over på den anden side. Og jeg laver den også den anden vej. Og skal vi ikke bare sige, at mine tæer er ikke særlig bevægelige. Så tager jeg også tit min knor, og så kører jeg ind i svangen. Altså, fra starten af hælen og op. Og så sidder jeg her sådan og masserer det andet ned igennem. Nogle gange har jeg, altså her, sidder jeg her lige her. Nogle gange har jeg også lidt ondt i hælen, så kan man også sidde sådan og massere rundt om. Og det er jo nemt at sidde, når du sidder ude i, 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 teltet, og så sidder og lave de forskellige bølger, træk ind, der fører de knækkende, ud i forskellige tæer, så jeg kommer ud, masserer og kommer rundt. Og, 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 det er jo fri fantasi. Nogen kan også godt lide ligesom at putte fingrene ind imellem alle tæerne, men det, det, kan jeg ikke, uden jeg skal sidde her og brække den ene og den anden ud. Der er min bevægelse ikke ret stor, men det kan du øve. Det laver jeg både på tur og om aftenen sammen med det andet det udstrækning. Hvis du vil øve noget mere, som jeg ikke gør, så kan man også få sådan nogle skiller af, og så man simpelthen kan sætte ind imellem alle tæerne og få dem ud. Jeg har ikke brugt den her så meget endnu, der hvor jeg primært bruger, når jeg træner, det er de her Five finger sko, hvor jeg har en tog til hver, og jeg har bare sko, jeg går i herhjemme, det kan du læse om i indlægget. Men det kan jeg kun bruge til træning. Når jeg er ude at gå, så har jeg rigtig vandrestøvler. Helt specielt lavet indlæg, der støtter lige som det skal, fordi når jeg har belastningen og er på tur, så må det ikke gå ondt, og så er det hjemme, jeg træner det. Noget andet, man kan bruge, det er sådan nogle minibolde. Dem her, de er lavet specielt til fodshallen. Det, de hedder en grøn bold, og man kan også se, hvad de hedder inde i indlægget. Og man kan også bruge de her pigbold. Jeg synes, dem her er noget bedre, fordi de er en lille smule mere øh, gelagtige. Og man kan også godt bruge en sok. Så nu rejser jeg mig op, så I ikke kan se mit ansigt. Men boldene, de er jo lavet til, at man ligesom kan sidde. Jeg sidder inde ved mit skrivebord med dem, eller står med dem. Så kan man ligesom tage tæerne ind over sådan en, en, en let udstrækning her. Og så kramme bolden. Så står man og krammer bolden. Løfter og spreder tæerne. Krammer bolden. På den måde kan jeg træne, og så gør jeg også det, når jeg sidder. Så ruller jeg den ligesom ind igennem svangen og ud til tæerne. Så får jeg, når jeg ligesom har grebet den, så får jeg ligesom sådan en, en træning af svangen. Så det er jo egentlig let, når jeg sidder inde under skrivebordet, bare lige at køre rundt, så sætter mig et stykke tid og stræk. Og jeg kan også godt strække og sprede tæerne i den. Så når jeg ligesom sprækker, strækker tæerne, så sidder jeg bare og trykker ned og kører op. Og derfor har jeg to, så jeg kan lave det med, med vær. Og Det kan du også gøre med en tennisbold eller andre ting. Jeg kan også stå og øve det på jorden, hvor jeg står og spreder op og spreder min tær. I kan se, hvor lidt jeg kan sprede dem. Og så ned, og så kramme den. Og op og kramme. Det gør jeg ofte, når jeg sidder. Så en af de rigtig gode øvelser, og nu bliver det ynglet, det er, at man kan øve i at tage en sok op. Og jeg kan næsten ikke folde selv, så jeg kan lige få min sok. Men jeg har næsten kramp i foden af det. Så det, det her med at, at øve bevægelsen. I kan se, de her tæer, har jeg ikke ret stor bevægelighed i. Og på den måde, jamen, så kan jeg sidde og øve det, når jeg sidder ved min kontor. Jeg kan sidde, og, og når jeg sidder et sted, og lige tænke spred, samle, spred, samle, spred, samle. Og så når jeg strækker ud. Og især på tur. Det her med lige at få masseret svangen, og det når jeg går de lange vandreture, det hjælper rigtig meget. Og så gå ind i indlægget og se lidt mere om indlægssåler, dutter til tæerne, hvis du har det her problem med, at du jogger oven på en tog eller trykskader, jamen så er der nogle gode råd derinde. Tak for at du så med, og vi ses en anden gang. Hej.